Hvad siger du? Det er bare en julekalender. Hvad for en julekalender? Det? Julekalender? Hvad er det for? Altså, har du aldrig hørt om det julekalender? Nej. Er det noget nyt? Nej. Er det sådan noget Marvel noget? Nej! Men verden skulle få det til at være Marvel. Det er også noget tøj. Du ser ikke, hvor det er landet, som er kærligt. Ja. Der er bare lidt den samme akavet energi, der er imellem dem. Hvad hedder hende, der spiller Honda? Det er en mand. Er det en mand? Ja, det er en mand i dametøj. Det er en mandearm. Der er hår på dem og... Det kan jeg da godt lide. Eller hvad hedder... Nå, er det det der, hvor de er sådan en bande af nisser? Nej, det er nissebanden. Okay, de der briller havde han ikke på lige før. Og hvor de er i Grønland? Nej, det er nissebanden i Grønland. Han er en crossdresser. Ja, det er han jo teknisk set. Det er meget progressivt i forhold til, hvis du siger det fra 91. Det er jo fordi, det er sjovt, at det er en mand i dametøj. Hvorfor er det sjovt, at en mand er i dametøj? Det er jo sådan en... For jeg er enig, altså det er sjovt. Nå, vent, det er linje 3. Det er ikke linje 3, det der. De er der 3. Olof og... Gertrud. Og de er søsken. Nej, det er de nattergale. Nå, det er dem der med Folkers Polder, se dagligt se. Hatte der, hatte der, alt det der. Så du kender alt de nattergale har lavet, bortset fra The Julekalender? Jeg har ikke set det derfor. Altså, hvordan kan du ikke høre om The Julekalender? Har du boet i en jordhule, eller hvad? Ja. Hvad? Men vi havde da tv til nat. Det er sgu ud af nogle griser. Så når han siger det der, så mener han, altså, så mener han det bogstaveligt. Hvad? Nej. Hun er da rimelig lækker, helt. Det er en mand. Jeg skal bruge det der næste gang, jeg er på floor. Altså, nu sidder vi bare og ser nogen, der hører rart. Ja, sådan var TV i 90'erne. Er Niels Olsen med? Nej. Nej. Ja, det kan man godt mærke. Er han en vampyr? Han er Nossor. Han er hvad, siger du? Han er Nossor. Ja, det lyder lidt ligesom Nossor, ikke? Kan du sikre, at det ikke er noget, du har drømt, det her? Jeg tror, du overvurderer, hvor mange der kender det her. De har genindspillet den i både Norge og Finland. Den er kæmpe hit. Det har jeg ikke. Det kan du finde et klip af. Skal finde et klip til dig? Ja, du. Nå, den der har jeg set. Hvad? Ja, The Yolo Calendar. Ja, den er skidegod.